til månedens emne, februar måned. Denne måned vil omhandle vores prognose budget. Og det finder sig ind under kone management, under økonomi, og så budgetprognose. Selve budgetprognose er som vi som vi er lidt vant til. Altså vi har de dyr, som kommer ind i besætning, som vi har øverst vist her. Lige gør lidt ind i det hver måned derude af. Og så har vi alle kvier, der kommer ind i besætningen. Vi har alle kørte kalver. Vi har nogle udsætter henholdsvis hver måned. Og eventuelt nogle købe dyr. Der kommer så der ekstra dyr ind i september måned. Så har vi vores indtægter derudover. I form af mælkeindtægter, og nede, længere ned har vi vores månedlige omkostninger af forskellige art. Til sidst vores måneders resultat, hvor vi kan forvente i de forskellige måneder. Det gør vi så i år 1 og i år 2. Så har vi et oversigt. Den er så forskelligt indstillbar, hvor vi kan flytte under egenskaber. En lille grafe. Vis indkomst som så enkel linje, jeg vælger. Hvor vi ser så en lille blå linje, hvor det bliver vist indkomsterne i forhold til udgifterne. Så her bliver denne periode skal vi så investere. Det er så ekstra maskinstationsomkostninger fuldt med i måneden. Vi har her nogle indkøb af ekstra dyr. Og så kommer vi til at give her lidt til betaling af skatskreditter igen i den periode her. Så de kommer til at gå lige op med det her måned, den her periode. Så det var, hvad vi kan se i denne, denne graf. Så har vi en bankbalance, og så lige se, hvordan kører det sammen med vores kaskredit. Og vi kan så se her i september måned, der kalder den sig igen. Med, når vi har indkøbt en gruppe dyr, som nok lige skulle have tænkt lidt igennem, hvordan vi planlægger det i stedet for. Så det er en af de ting, vi kan sige, jamen vi skal lige have tjekket på, hvor, hvad der sker, hvad konsekvenser egentlig de ting har, vi gør at planlægge til hverdag. Og det kan lige så vel være investeringer, maskiner og så videre. Kan vi så lave om i vores budget? Selvfølgelig kan vi det, fordi det er hele baggrunden for det. Så under udgangspunkter kan vi så tilpasse en hver pointe i sin budget som sådan. Så hvis vi tager udgiftssiden, kunne vi sige, jamen er der nogle flytninger, kan vi få vores frø for eksempel at have en udskydning til et andet priser, eller er der nogle ting under kapacitetsomkostninger, som en er meget væsentligt, at brændstof, den kommer måske ikke til at stige det helt vildt forløbigt. Hvor man siger, jamen det kan vi godt lige skrive lidt ned. Så hvis det er tilfældet, så gør vi lige sådan her. Skriver den om, og så spørger den om, vil overtage det i de andre måneder også, så vi forholdsvis lidt kan lave dem til. Så kan vi køre ned i række. Gør det på et givet tidspunkt, hvor vi siger, jamen så begynder vi formentlig nok at køre den smule op her igen til 1700. Så tager den det måneden efter, så det kan man forholdsvis hurtigt lave de tilpasninger, nu man ønsker på de forskellige ting i sin budget. Så det er nemt og enkelt at lege rundt med, og det gør også, at
Man kan hæve de der forskellige ting ganske simpelt. Kan man så også hæve sin gaskredit? Jo, det kan man også. Altså under generelt har vi vores kreditlimit, og der kan vi også tilpasse i de givende måneder. Så nu hvis vi i september, der er vores lille fejre, eller lille dyk, og vi lige kan hæve den til 1,5 måneder, en kort overgang. Det gør vi lige sådan over en periode, og så skriver vi tilbage til 125.000. Rigtigt selvfølgelig. Og på den måde kan vi snil lege med de forskellige ting. Lille detalje her, der viser vores udskiftningsprocent, som vi kan også stå og lege lidt med. Så de bliver så vist i en given procentdel over året. Lad os lige se, hvordan det så falder ud. Her kan vi så se, at der var, men nu har vi ikke lige ramt rigtigt, kan jeg se her. Så man der, på den måde kan man lege med de forskellige ting i de givne perioder. Så det er vores budgetprognose. Hvis I har nogle spørgsmål, så kan I kontakte vores support, og så vil vi lige give dig, hjælpe dig med de ting, som nu I står for. Så vi ses til næste gang i marts måned.